vaskebørste, luksusvaskebørste. Det er det vildeste kram. Og du kan montere den på en ganske almindelig haveslange eller vandslange. Så har den sådan et tænd-sluk-knappe her. Og det er selvfølgelig smart, fordi når ikke du skal bruge den, så slukker du den lige, så der er lukket for vandet, så står det ikke bare og øser ud. Det er jeg vild med.